alle sammen. I dag der bliver lidt en kort video. Og den her korte video, den hedder vil du, at I skal give os alle vores videoer likes. Og hvis vi når op på 400 likes, så går vi ind i Bang Bang-land og laver nogle syge tricks. Oh ja, slut, færdig. Lav lige trick, J. Okay. Vi laver... Eller dobbelt. Altså flytter lige to andre. Altså flytter lige. Hej alle sammen. Nu slutter vi af med et sidste trick, Anton. Lav trick, Anton. Oh yeah. Farvel. Vi ses i vores næste video.